Velkommen tilbage her til Empire Total War Absolute Dominion i The Swedish Empire. Sidste gang, ja, der kæmpede vi med, eller imod, tyskerne, da de angreb København, og jeg troede, at jeg havde fortifications, fordi at jeg jo kiggede lige her på kortet. Det har jeg jo selvfølgelig ikke, hvis jeg kigger her på bygningerne. Så det var lidt min fejl sidste gang, men sådan kan det gå. Jeg tænker, at vi gør det her inde i København, og vi faktisk hyrer to stykker dragoner, sådan så vi har lidt ekstra kavaleri-power her nu, når vi har mistet lidt af tropperne. Tyskerne er stadigvæk på den anden side her oppe i Aarhus og har taget porten, og de står herinde og gemmer sig selvfølgelig. Vi venter lidt med at rykke ud til dem, til vi lige helt har fået styr på de regioner, der nu er rundt omkring. Og jeg tænker, at vi skal gøre det, at vi skal hente de reinforcements, vi faktisk har oppe i Christiania. Og det ser ud til, at det kan vi sagtens gøre. Så det vi gør, er at vi tager lige Gotlandskibet her, sejler herop. Sådan der. Og så tager vi lige vores army her, der er gang med replenish. Jeg tænker, vi lader pikemændene blive stående, og de to kanoner med, og så efterlader vi også hestene. Men vi tager lige to kanoner og to infanterister. Det er Lojos, Nylands og Helsinges tropperne her. Dem tager vi ind i skibet. Og det kan han så åbenbart ikke. Nå, vær nok. Det bliver næste tur. Det er lidt ærgerligt. Jeg havde lidt håb på, at vi kunne gjort det den her tur. Og det går lige akkurat i plus det der. Super. Den er på vej over for at skubbe danskerne ud af den port op i Norge. Vi har stadig nogle russere, der står herover og kigger. Ikke lige, hvad der sker her for lyset, men der er meget lyst lige der. Og så havde vi selvfølgelig det problem herover, det er rigtigt, i Sankt Petersborg, hvor at russerne de altså besieger os. Så lad os bare starte episoden med, at vi selvfølgelig svarer igen her med en lidt beskadiget regiment eller armé her fra Mr. Luenhaupt, generalmajoren selv. Lad os angribe dem. Så her er vi så, det er vinter, og det er toget, og det er jo højst sandsynligt, fordi der er noget galt med varme og kulde. Men det er altså os, der står lidt i defensive positions, og jeg håber lidt på, at russerne kommer vores vej. Vi var lidt uheldige med hensyn til positionen af vores kanoner. Vi kunne selvfølgelig have flyttet på dem, hvis vi nu ikke havde haft demi cannons. Fordi med demi cannons, jamen, der kan vi altså ikke flytte på dem. Så vi kan håbe på, at det jeg har gjort her, jeg har trukket lidt tilbage fra den her ellers udmærket forsvarslinje, som der faktisk er her bag stenmuren til russernes angreb. Men det lader altså ikke til, at russerne angriber os, fordi at det er os, der er i defensive formation. Eller det er os, der er på defensiven. Så derfor så tænker jeg måske, at vi prøver at rykke frem, og så ser vi, hvad der sker. Jeg kan ikke nå ham, fordi jeg er uden for rækkevidde. Min rækkevidde går kun hertil, så jeg kan ikke skyde på ham. Jeg kan håbe på, at jeg måske kan tvinge ham til at angribe os, så det vil jeg prøve på. Og det vi sådan set faktisk har gjort her, det er, at vi har lukket hans Light Cossack Ataman Cavalry frem. Det gør jo så, at vi trækker os her med vores gårdens kavalri, Hakapaleta-tropperne. Og vi satser lidt på, at han stadig hænger fast på dem. Og det ser sådan ud. Så lad os se at få dællerne i frigear. Jeg ved ikke lige, hvorfor vi venter os om der, når jeg havde bedt dem om at løbe. Det lader sig til, at vores tropper nu skyder på de her Atamans. Og Daniels tropper fik faktisk en meget bank der, fordi de valgte at blive stående. Ellers så har vi Vestergotlandsregimenterne og Skaraborgsregimentet her. Og de har sådan set faktisk fjernet det russiske regiment der. Hvorfor du lige skyder på vores egne tropper? Det ved jeg ikke lige, hvorfor du gør. Og det vi gør herovre på den højre flanke, det er, at vi ser lige, om vores lånskavalleri altså kan få fat på de her Streletski på hest. Vi håber lidt på, at det her Donsakko-regiment her med Lancers, de sådan lidt ignorerer os. Og så håber vi på, at vi kan få ryddet lidt op her. Det ser ud til, at vi måske er lidt stærkere til at rydde op her. Vi har heldigvis nogle hesteregimenter, der er lidt ranked, og det har han så ikke. Det lader til, at vi faktisk rydder okay op i de her Streletski-tropper her. Det lykkes faktisk at tæve dem, så lad os bare gå efter hans kanoner. Der kommer nogle flere Streletskier flyvende. Og dem skal vi bare have fat i så hurtigt som muligt her.
Og så lader det til, at han marcherer frem. Super, så gør vi det samme. Lad os bare møde dem på open field. Der bliver skudt på os, og det er derfra, ja. Men det lader os faktisk til, at vi får ryddet lidt op her. Det koster også lidt tropper, det her ser det ud til. Hestene kan måske godt tabe det her. Lad os løbe herover og defende. Vi fik dem faktisk alle sammen. Super. Så lad os bare løbe herover. Gemme os lidt her, og så går vi selvfølgelig efter hans artilleri. Det lader ikke til, at han er interesseret i at prøve at holde det. Vores tropper har lined op, og de første salver er sendt afsted her mod hans kosak-infanterister. Og vi har også fået nakket hans anden artilleripiece. For det vi gerne ville. Daniels tropper er også ledet godt væk. Bare se om vi lige kan tage de her dudes i ryggen her. Og hans kosak-infanterister stikker. Her kommer vi stormende ind i ryggen på infanteristerne. Broken. De er shattered. Lad os bare spare lidt på vores hesteregimenter. Frem herop til. Lad os, vi bliver flanket en lille smule. Lad os begynde at lave en manøvre den der vej. Vis dem stålet, gentlemen. Men vi kan skyde dem, mens vi står under formationen her. Det kunne være ret cool. Tror ikke, vi kan. Det var i hvert fald nok til, at de blev shattered. Og det betyder, at vi har slagmarken her. Ja, så kan I se, at vi, det lykkedes os faktisk at vinde den okay her med generalmajoren, selvom vores kanoner virkelig stod elendigt i den her battle her. Men vi fik russerne til at trække sig. Det er det vigtigste, indtil vi lige kan få sikret os, at vi altså skal angribe på den anden flanke. Godt med det, så tror jeg ikke, vi har så meget andet at gøre. Vi havde selvfølgelig ham der, vi har Regnskjold. Han står stadig herinde og kigger i Estonia, og det får han lov til at gøre lidt endnu. Den 64-årige gamle kaptajn her, Armfeldt, han er 47 og 56 der. Det er nogle gamle herrer, vi har i vores... nogle gamle gentlemen's herrer. Ja, det er nogle gamle gutter, vi har som leder af vores arméer. Anyways, så lad os give turen videre, og så ser vi, om der sker noget spændende. Okay, han vælger simpelthen at gå udenom nu. Så er tyskerne løber lidt rundt og brænder lidt af. Det skal de bare have lov til. Vi går herop i Bergen og skubber danskerne ud af havnen. Og hvad havde de der? De havde to bricks. De havde løvens gal og... Nej, jagen. Okay, fedt for dem. Vi havde ham der, og han skulle sådan set... sådan set derind. Og vi kan opgradere den. Det synes jeg, vi skal gøre. I er næsten blevet replenished. Okay, lige lidt mere, og så kan I lige hoppe ombord på skibet. Med det, så kan vi sende den svenske her uden militsfolk. Lad os se, om vi kan forlade København. Det kan vi faktisk ikke, men vi kan gøre det, at vi lige flabede og lige hyrer tre milits til at lige holde styr på København, mens vi forlader den. Og så flytter vi lige vores skib. Så burde vi faktisk kunne komme over på den anden side. Det kan vi ikke. Hvis jeg går der, og jeg så går ombord på skibet, kan jeg så sætte mig selv af i Aarhus. Og det lader det altså til, at jeg kan.
Så vi sætter os selv af der, så tager vi selvfølgelig vores flåde derop fra og fra Norge af, sejler herind, og så sætter vi selvfølgelig også de her fire gutter af her. Bum, og således, jamen så har vi altså den her armé her, som vi altså kan rykke ud af Aarhus med. Og vi er en lille smule beskadiget i det her, men i det jeg ved, at tyskerne ikke har noget artilleri, så tager jeg altså chancen, og så går vi altså herned i Holstein, hvor de holder til lige nu, og så synes jeg, vi skal kvase den insertion, eller den, ja, den her, der har løbet rundt og brændt Jylland af. Lad os lige, inden vi gør det, lige få, se om vi kan reparere noget af det, som de vælger at brænde af. Det var i hvert fald den ene der, og den der kommer til at koste os 1200 at reparere, men det er så fint. Hvad med 3000 til at koste at reparere Odense? Lad os gå herned. Og så bliver der ellers full on battle lige her. Og lad os line op. Tyskerne kommer højst sandsynligt efter os, men jeg har så fundet ud af, at jeg kan få den vildeste bakke, hvis vi kan komme herop. Og det har jeg så tænkt mig. Så vi sætter vores artilleri op på den her højderyg her. Og der tror jeg altså, at vi får en sindssyg cannon fire range. Selvom vi ikke kommer til at stille os op i den normale formation, vi plejer, så er jeg ret sikker på, at det kan blive ret vildt, hvis vi stiller os herop. Jeg vender selvfølgelig lige tilbage til jer, når vi lige har fået helt styr på vores situation her oppe på toppen. Yes, folken. Som I kan se, så har jeg taget højderyggen her. Jeg har placeret vores artilleri rigtig godt og sørger for at skyde så meget, som jeg overhovedet kan her på tyskerne. Og det lader til, at de har taget madingen nu og langsomt rykker fremad. Det betyder selvfølgelig, at vi også skal prøve at fokusere så meget på hans heste her som muligt. Men lige nu, der går det måske meget godt lige med at få fokuseret lidt på hans infanterister. Jeg har rykket fremad. Og det er jeg den årsag af, simpelthen for at prøve at lokke ham hen til os. Det er begyndt at regne, og det er altid noget, jeg ikke så godt kan lide her i Empire, det gør, fordi det gør selvfølgelig, at vores gunpowder bliver vådt. Det er faktisk en del af spillet, og det gør så også, at vores folk ikke rammer lige så godt. Det gør fjenden så heller ikke, men det gør altså så, at vores, som sagt, vores gunpowder er ikke så effektivt. Og det kan være meget godt, at vi har noget effektivt gunpowder, især når der kommer heste lige imod os. Herover der har vi Abakalitaerne og Øst godt og Kavet. Vi har Vinds infanteriregiment her til venstre. Vi har Sternbokstallerne i midten. Og så har vi Maltes Livgard på højre flanke. Vi har Armfældsvagten 1 og 2 lige bagved klar til at supportere. Og på den højre flanke, jamen der har vi altså Nylands infanteriet. Vi har også Lodius infanteriet, og vi har Helsinge infanteriet og de finske pikanerer. Og så har vi de her to dragonregimenter, jeg ikke har fået navngivet endnu. Men de første tropper kommer faktisk ind for rækkevidde her, og det lader til, at vi gør klar til at skyde på dem. Og det bliver ret desarmerende, i det han vælger at løbe ind foran os her med alle sine Regiment of Horse Cavalry. Og jeg tror, det er, fordi han prøver at flanke os i ryggen her. Vi skal lige se. Ja, jeg tror, vi er nødt til at gå i square her, og så lige tage de her finske vagten her, og så lige køre lidt kanister ned over linjen her på alle de her, som kommer stormende. Vi er nok også nødt til at trække nogle heste her. Så der kommer lige lidt kanister ned over vores egne tropper her. Det er ikke det bedste, men det bliver lige nødvendigt. For lige at få kastet lidt madder ned over ham. Ellers så ser det fint ud. Tyskerne avancerer rimelig nice for en gangs skyld her i Empire. Og lige her, der ser det ud til, at vi er nødt til lige at gå i square med alle vores tropper. Vi er nødt til lige at vende om her, fordi at de her Regiment of Horse gutterne, de kommer lige lidt for tæt på. Der er rimelig meget smadder over det hele her. Kamp på alle sider, alle strækninger, og herover har de også nået dem nu. Og regnen lader til at være holdt op igen, så det er meget godt. Ellers så er der linjekrig på hele UFA Square. Lige ind i ryggen på os. Og vi skal fokusere dernede over os, vi skal noget. Det lader til, at det lykkes os at få stoppet dem rimelig hårdt. Der var 7 mand tilbage lige pludselig. Lad os få lignet op igen hurtigt. Og så tænker jeg, mens han er i gang med at line op her, så skynder vi os at se, om vi kan tage hans Schneider-infanteri her. Det lader nemlig ikke til, at tyskerne har fået udviklet bajonetter. Så det tager vi selvfølgelig 100%. Hvad hedder det? Advantage af. Og her er vores gule dragoner. Og vi er gået lidt i square over det hele. Det er lidt messy. Ikke fodboldspilleren, bare... Men lad os line up herover. Og så lad os se, om vi ikke kan gøre et eller andet her. Det går egentlig meget godt lige nu. Tyskerne flygter rimelig meget på den venstre flanke. Jeg kunne godt tænke mig lidt kanister ned over der. Det kunne være helt perfekt. Og så lidt kanonskud der. Ellers så, så ser det ud til, at det går rigtig godt her. Skyder vi på det tidspunkt? Ja, det gør vi. Vi står lige foran ham og skyder ind på ham. Lad os bare sende de her gutter herover. Line up her. Og line up her. Og I kan gøre klar til at løbe derover.
hestene den her vej. I kan faktisk lige ned og tage de regimenter dernede. Hvordan ser det ud med vores dragoner herovre? De kæmper også mod to-tre regimenter, så det er lidt svært for dem at vinde det her, tror jeg. Vi kunne selvfølgelig hjælpe dem ved at storme dem i ryggen der. Og sende pikemansene herover også. Og sende de der kanoner til at fokusere den linje der. Og var der kanister nede over linjen her? Det tror jeg nok, at regnen er kommet tilbage. Ellers så ser det egentlig udmærket ud her. Der kommer nogle heste der tilbage. Lad os bare tage dem med vores tropper. Og så lader den til, at de begynder at waver her lidt. Vores pikemans gør et rigtig godt stykke arbejde. Hvordan ser det ud her, hvor svenskerne løber? Bordegards nylandsinfanterister stikker. De er kun broken, så de kan vende tilbage. Herover der begynder vores dragoner og bukunder. De er dygtige i nærkamp, tyskerne her. Det må vi altså ikke tage fra dem. Men lad os sende pikenærerne ind. De er shattered? Ja, det er de desværre. Der kanister ned over der. Den kunne være god, hvis vi lige havde to af dem. Hvordan ser det ud herovre? Det er rigtig meget decimeret, de der tyskere der. Den der bodyguard, der er lige foran os. Der kan vi lige tage den ud. Sådan der. Og se, hvordan det ser ud herovre på fronten. Svenskerne faktisk går vi måske hen og godt kan tage det her. Lige nu i hvert fald ser det ikke så godt ud. Og vi er lige nødt til at lige vise dem stålet her på fronten. Broken her. Herovre taber vi også set ud til. Lad os lige gå 100% i den der square der. Og alle vores regimenter er faktisk stukket af her. Så lad os trække os herop. Og så må vi jo bare fokusere den af. Det ser lidt hårdt ud, mere end jeg lige havde regnet med. Men vi fik da nogle af dem til at stikke af her. Lad os lige komme ud af formation og så lige få lined op, så vi kan skyde lidt her. Hvordan ser du her på bodyguarden? 9 mand tilbage. Lad os bare få taget så mange af dem ud. Ah, den vender lidt igen. Men der var lige en periode her, hvor det var en lille smule farligt. Og jeg kan se hernede, at det ender med at blive ret farligt. Let's go square. Så ellers bare få noget kanonild herover af. Fik vi hans general? Det gjorde vi ikke, men han stikker i hvert fald af. Lad os tage dem derud der. Storm dem der, tænker jeg. Og ser vores square ud herover. Holder dem. Det kunne altså være rigtig godt, hvis vi lige fik noget af det der. Cannon fire hernede her til lige at fuck dem lidt op her. Lad os forvente kanonerne til vores egen fordel herover. Og det ser ikke så godt ud der. Ja, jeg tror vi trækker vores kavalerister. Det er skudt i stykker lige nu. Stormer lige der. Og I løber deroppe og hjælper. Okay, fronten dernede er faldet. Finske pikenærer løber, men de gjorde det godt, vil jeg sige. Og så skal der altså noget kanister ned over bakkerne der. Lad os løbe herovre. De er shattered. Lad os fortsætte med at storme der. Og her hvor vi stormede der også. Er det nok til at få dem til at løbe? Nej, de er kun shaken, men der er altså 4 regimenter mod 1. Vi bliver også angrebet i ryggen her, ser det ud til. Så lad os lige fokusere lidt kanonild dernede af. De er broken. Vi ser, om vi kan få dem til at blive shattered. Hvor blev de der? Lad os lige lave lidt tactical retreat her, så vi lige får lidt hjælp med vores egne kanoner. Vi trækker os. Jeg ville i hvert fald være ked af, hvis det var mig, der skulle angribe den bakke der. Det er det der, det kommer ned over hovedet på mig.
nej. Det er den værste knap, man kan trykke på. Så det, der skete det der, det var, at jeg satte alle mine folk til at gå i position, hvor de skulle stikke af. Det gjorde, at alle mine kanoner, de nu... Ja, aldrig holde kontrol og W ned på samme tid, fordi så siger du toggle withdraw i det spil her. Og nu står alle mine mænd helt fucked. Og vores tropper står i vejen. Det er bare sådan en idé, jeg har. Wavering. Tyske tropper her. De sidste af dem. Løber der. Og var det det sidste? Nej, de er ikke stukket helt af endnu. Det gjorde de så til gengæld der. Ikke den kønste battle, vi nogensinde har kæmpet, men der var der i hvert fald et par opgraderinger til vores tropper her i nogle ranks fra, ja, fra det ene til det andet, og så det kan vi altså altid bruge. Så tyskerne på flugt, og lad os få repareret den der. Inden vi gør det, tænker jeg, så er det lidt vigtigt, at vi egentlig får replenish vores hær så meget som muligt. Så det kunne også være, at vi lige skulle stoppe den der, og så lige bede om at replenish lidt mere her, hvis vi kan komme til det. Og tyskerne kan altså komme tilbage lige i hovedet på os. Så jeg ved ikke, om det er en god idé, at vi bliver herinde, men det gør vi altså nu. Vi er committed. Lad os se, hvad der sker. Danskerne har også en admiral hernede, en 6th rate, og jeg ved ikke, om vi kan tage den. Men vi sejler derned og barrikerer ham. Så lad os se, om vores ships er kommet frem. Det Baltiske Hav. Og de er faktisk dukket op, den flåde her. Det tror jeg faktisk, de gjorde lige præcis den tur her. Så vores trading fleet er nået frem. Der ligger ikke nogen herinde, så der er sejl herover. Hvad trader vi her? Vi får 2.000 indkomst. Og hvad handler vi så? Lad os se. East Indies Spices. Det giver 20 guld per tur. Det er ikke dårligt. Det er faktisk den højeste lige nu. Så det er helt perfekt, at det er den, vi har taget. Vi bliver forhåbentlig liggende der et godt stykke tid hernede i de East Indies. Der kommer altså 2.100 guldstykker ind der. Og den burde gerne stige for hver tur, der går, mener jeg. Der er sådan et eller andet i den retning. Så det er helt perfekt, at vi får lidt ekstra indkomst. Det vil sige, næste tur på vej til 6.419. Det er ikke dårligt. Lad os give turen videre og se, om tyskerne de reagerer på det, vi nu har gjort. Ja, vi valgte altså at slå fred med Barbary Straits. Det er simpelthen, så slipper vi for, at de måske raider vores trades. Så fik vi et college her i Uppsala. Sådan der. Lad os se, vi kan så researche lidt nu. Lad os lige kigge på, hvad vi kan. Vi har ikke fået bygget vores drill school endnu, og det er vi nok snart tvunget til. Den kommer om en tur nede i København. Lad os også bare bygge en op i Stockholm. Og så lad os lige se her, om vi ikke lige kan få snedet noget replenishment ind. Tyskerne har altså ikke valgt at angribe os. Det betyder, at de måske tror, at de ikke er stærke nok. Det kan vi altså godt bruge til noget. Og så har vi altså ikke råd til at reparere vores farms. Jeg tænker også, at hæren er lidt vigtigere lige nu. Og det er faktisk egentlig det, vi kan gøre. Hvordan ser det ud herover? Vi er full replenished næsten. Sætter lige lidt flere replenishments over. Så tager vi vores... Har vi fået konverteret dem helt over nu? Er de 100% næsten? De 89% protestanismer. Det kan godt bruge sådan noget. Så tager vi altså lige vores Reuter-duden her og trækker os herover. Vi skal altså lige se, hvad det er, der foregår herover i det russiske. Vi har nogle gridorske, skeletske militiaer, kosakker. Hvad har vi ellers? En masse infanterister, en masse sixlimbers. Der kommer en hær heroverfra, kan jeg mærke. Rigtig mange kanoner. Uha, det kan være, at vi skal til at opgradere den her armé herover, der altså stadigvæk fungerer på helt gamle kanoner. Problemet er, at så skal vi opgradere den der for at få fat i vores 12 limbers. Det bliver vi nok sgu nødt til, gør vi så, ja.
Det må vi jo se og se på. Men det er jo egentlig det, vi kan gøre den tur her. Lad os bare give den videre. Og folkens, jeg ved faktisk ikke, hvor længe vi ender med at blive ved med at spille vores Swedish Empire Total War her. Det kommer lidt an på så meget. Jeg har faktisk ikke kigget på, hvad vores winning conditions er. Men det må vi jo se her lige om lidt, når turen igen bliver vores. Okay, russerne er for alvor i gang med at få samlet en kæmpe armé her. Vi er nok snart nødt til at rykke øst på, hvis vi skal gøre et eller andet. Og der kom tyskerne, de mener altså, at de kan banke os bare med det, de kommer med der. Det skal de da have lov til at prøve. Vi er selvfølgelig ikke fully replenished. Halvdelen af vores hær er stort set på halv styrke. Eller hele vores hær på halv styrke hedder det faktisk. Men lad os da hoppe ind og så se, om vi kan forsvare os lidt her i den her episode her. Godt. Folkens, vi har sat vores tropper op. Jeg har sat vores folk lidt i forsvarspositioner så meget som overhovedet muligt her. Og det er simpelthen fordi, at jeg kunne godt tænke mig, at vi prøvede så vidt muligt at få tæsket så mange af tyskerne, som vi kan her. Jeg har lidt på fornemmelsen, at tyskerne bare prøver at løbe lige ind i hovedet på os. Så det vi selvfølgelig bare skal gøre, er, at vi skal have kanisteren klar. Jeg har gjort, hvad jeg kunne her for at sætte vores forsvarspositioner op. Vi har spikes, og vi har de her fortifikationer, som vi står i cover. Men om det er nok, og jeg regner med, at tyskerne bare rusher. Og derfor så har jeg altså prøvet at få linet vores tropper op så meget som muligt her, så vi kan skyde på dem. Jeg har endda også dismounted vores grenadere. Dragoner. Sådan så vi kan få skudt så meget på dem som muligt. Men kanisteren er ladt på alle kanoner. Og jeg satser altså på, at vi så kan få skudt lidt på de her tyskere, der altså kommer marcherende her. Ja, de går i gang med at skyde nu. Og ude på flanken, der er det, vi begynder at få det store problem. Så vi er omringet i hvert fald med hensyn til med heste, og det er noget rigtig pis. Så det kan blive det helt store problem, det er, at hestene de flanker os. Så det ser skidt ud lige nu. Men heldigvis så stiller han sig op. Ja, det er ikke så godt det der. Vi skal hernede og hjælpe, men ellers så står vores dragoner og skyder. Vores regimenter her prøver, og I kan se, at han kommer altså tættere og tættere på, og det er fordi, han gerne vil rush os. Han har altså fordelen i numrene her, så lad os satse på, at det er nok bare at få kanisteren fyret af. Det første regiment herover af hans heste har vi fået slået tilbage. Lad os se, om vi kan få taget det næste ud. Og der så stormer han ind over linjen. Heldigvis så er han dygtig nok til at storme ind over det der. Det gør altså så, at hesten går selvmord. Det er lidt til en fordel for os. Og vores folk her er desværre kommet i nærkamp. Og de løber der alle sammen. Der er ikke ret mange tilbage der. To mand tilbage. Så den kanon, den er nede. Det bliver en hård kamp, det her. De her gutter er også kommet i nærkamp. Lad os komme væk med dem, så vi får reddet så mange af dem som muligt. Og herover der skal vi altså få kanister den der vej, hvis vi skal noget. Hvad har vi her? Det er infanterister. De er broken. Vi er nødt til at komme derop og defende. Og igen, som jeg sagde til jer, jeg vidste, at det her det ville ske. Jeg satte på, at de her nærkamp, der foregår her, det kan holde lidt. Vi er nødt til at sende de her tropper herop. For at defende. Kaptajnen er bare i nærheden. Herover holder vi. Og ellers så er det meste af vores forsvarslinje løbet. Men vi står altså som sagt i cover. Så det kan være, at det ender rimelig godt det her. Kanisteren fyrer vi lige nu ind i siden på tyskerne her. Lad os lige vente lidt med at storme dem. Vi kan være heldige og håbe på, at kanisteren er nok. Det får dem til at løbe. De er shattered der. Okay. Så det vender nu, mine damer og herrer. Så det er meget heldigt. Men I kan altså også se, at det har kostet os. Selvom vi stod, hvor vi stod. Vi skal bare have taget det der ud, og så skal du holde inde. Faktisk så skal du skifte til normal kanonkugler, og så få skudt over mod det line infanteriregiment der, og så skal I ind bag de der fortifikationer der. Så de stikker også af nu. Så er der egentlig bare hans bodyguards tilbage. Så lad os bare lige få linet de gutter op, der er her. Og jeg tror, at det har hjulpet os rimelig godt, at vi har brugt vores dragoner her. De er faktisk ret gode til at skyde. De har en accuracy på 42, de har en range på 70, hvilket selvfølgelig er væsentligt dårligere. Nej, det er sgu den samme range. Okay, det skulle man bare tro ikke var så godt, når de har karabiner frem for musketter. Men åbenbart ikke har det noget at sige.
Men ellers så kan vi lige hurtigt tage et kig på dem igen. Reloading skill 27. Så de er lidt bedre end vores standard tropper. De burde have... De har åbenbart den samme ammunition, så det er fint nok. Men lad os få legnet vores tropper op her. Og derover fik vi dem til at flygte. Der er ikke så mange af vores tropper, der er døde her bag murerne. De fleste af vores folk er faktisk døde på grund af tier charges. Men de kan så se, at faktisk har fået vores spikes stoppet en del af hans heste. Ikke super fantastisk mange, men en del. Lad os se her. De her gutter her. Kan vi få tilbage på dem på kanonerne? Det kunne være godt. Bare lige få mandet nogle af dem op i hvert fald. Lige nu er han lidt dum. Han gjorde altså rimelig godt startposition her. Men fordi vi faktisk er undermandet her på kanonerne, så ser det faktisk ud til, at vi ikke kan... Ups, i dag, så kom der lige nogle tyskere på linjen herover, som jeg slet ikke fik set. Det gjorde I nok, når I sidder nu og holder øje med... med radaren. Der kommer altså nogle af de der grenadamine dudes tilbage der. Men det lader sig til, at de får rimelig meget hurtig bank her. Det er også noget milits kaf. Jamen, de kan få nå at tage generalen her. Der. Det er så fint. Tyskerne er besejret. Åh, okay. Jeg troede bare, at vi mistede flere, men når man ikke har flere mænd at miste, så kan man sige, at det er for forholdsvis lavt tal. 186. Der er ikke meget tilbage i nogle af enhederne. Jeg tror faktisk, vi mistede måske et par eller to. Lad os se, om det er nok til, vi får replenish et eller andet her mod tyskerne. Vi fik i hvert fald vores drill school op at køre. Det betyder, at vi kan udvikle vores teknologier i militæret i hvert fald. Uff, det ser altså ikke for godt ud herovre. Hvordan ser det ud i København? Vi holder det sådan nogenlunde med alt det milits, vi nu har, men lad os få i gang med lidt research her, inden vi egentlig stopper for i dag. Odense brænder, og de er i gang med research den der. Jeg tænker, fuck it, bayonetten, folk. Nej, fire by rank, folkens. Det er altså det, vi skal have op at køre. Så vi får godt nok lidt mere upkeep kost på vores enheder, men alle vores tropper får altså lov til at skyde i tre linjer, og det kommer virkelig til at ændre på slagmarken. Ja tak. Og så... ser vi lige, om vi kan hoppe ind i Aarhus. Og så vi lige tropperne ombord i Aarhus, og så kan vi faktisk sende dem ned som reinforcements til den front her, som vi helt sikkert har brug for dem i. Der er kun plads til tre tropper i det her regimenter ind. Og så løber du derop, og det finder den havn der lige nu. Der er full replenishment der, og det bliver helt sikkert nødvendigt. Det var lidt det, vi får tid til i dag, folkens. Jeg havde måske håbet på at nå lidt mere, men på grund af tidspres og andre ting, jamen så er det altså det, vi når. Men vi fik da i det mindste secured vores East Indies trade line her. 2100 kommer der hernede fra. Det klager jeg bestemt ikke over. Og vi fik da skubbet tyskerne ud af Jylland, så der er kun selvfølgelig tilbage at begynde at reparere på Jylland. Men lige nu, der kan det faktisk godt være, at vi lige... stopper den der, og så måske lige fokusere lidt på at få repareret det meste af Jylland tilbage til sit sande jeg, sådan så vi kan bruge det, i stedet for det bare brænder. Okay, folkens, det er alt det, vi når i dag. Folkens, tusind tak, fordi I så med her i The Swedish Empire, her i Absolute Dominium til Empire Total War. Jeg er selvfølgelig tilbage igen samtidig samme sted i næste uge. Indtil da, så husk at følge og like videoen, husk at subscribe. Husk, der selvfølgelig er masser af andet content lige her på kanalen. Blot klik på nogle af de videoer, du ser lige nu her på skærmen. Folkens, ha' det helt fantastisk, til vi ses igen. Hej hej.